I denne video vil jeg gennemgå, hvad er DMI-kode. I denne video vil jeg tage udgangspunkt i et måle-softwareprogram, der hedder Rational Demons, hvor jeg ved, at alt det jeg fortæller, jamen det virker i det her softwarepakke. Hvad er DMI-kode? Jamen DMI-kode er egentlig bare det programmeringssprog, vi bruger til at lave måleprogrammer i Rational Demons. Hvad kan det bruges til? Jamen det kan bruges til at lave måleprogrammer, men det kan også bruges til lidt mere end bare at få en maskine til at bevæge sig og gå ned lidt til punkter, og det kommer vi til at se, hvad det kan bruges til i løbet af den her præsentation. Er det smart? Jamen det kan være rigtig smart, og det kommer vi også til at se i løbet af præsentationen, hvorfor det er smart. Er det svært? Både ja og nej. Det er svært, når man kigger på det første gang, og gradvist bliver det lettere, jo mere man bruger det. Men sådan er det jo med alting. Man skal lige lære det først. Så jeg vil gennemgå i den her præsentation sådan lidt omkring de her forskellige spørgsmål, og fortælle lidt om, hvorfor vi synes, det er smart her hos os MTS Randers, og hvad man kan bruge det til i sit måleprogram. Så det her præsentation kommer til at handle om det, man kan bruge DMI-kode til, udover at bare få en maskine til at bevæge sig og tage punkter. Hvis nu vi eksempelvis gerne vil have, at der kommer en besked op, når vi kører vores program, som siger, jamen hold lige øje med, at vores pH10-hoved, det kan ændre vinkel. Det er meget rart, at man lige får besked på det, inden at den ændrer vinkel, hvis nu man har en fikstur, der står i vejen, eller et eller andet på sit granitplan, der står i vejen for målemaskinen, eller for hovedet, når det skal rotere vinkel. Så det er ret smart, at der lige kommer en besked op, der lige fortæller operatøren, at han ikke lige skal trykke continue, før at planet ligesom er gjort klar. En nem måde lige at sætte det ind på, jamen det er, hvis man går ned ind i Rational Demons, og så klikker, jeg finder lige min laser pointer frem her, laser pipe ind. Man går ind i det punkt her, hvor man ser det i stiplede linjer, så kan man gå ned og trykke det der tekst-oper, som står for text operator. Så skriver man test af program, og trykker enter, og så får man egentlig, ja, den her igen, så får man den her frem. Og det er en måde at gøre det på, sådan lidt, hvor man selv går ind og trykker klik tekst oper, og så kommer der den her tekst frem på skærmen, når man kører det stykke. Alternativt så kan man bare gå over sin kode, og så skrevet det her. Det vil sige, at når man trykker på den der, jamen, så kommer der en dialogboks op, der gør, at man kan trykke enter, og så skriver den egentlig bare det her over i programmet. Men det her, det kunne man selv skrive. Så det her er det, man kalder DMI-kode. Det vil sige, det er selve teksten. Når man dobbeltklikker herover, så alt det, der står derovre, det er det, man kalder DMI-kode. Så det er selve den programmeringstekniske del af det. Så hvis man beder jer om, eksempelvis hvis jeg som arbejder hos MTS Randers, beder om at få jeres DMI-kode, så jeg kan se den, jamen så er det egentlig ikke hele jeres solution, jeg er interesseret i, eller CAD-model nødvendigvis. Det er kun teksten her, jeg var interesseret i, hvis jeg bad om DMI-koden. Det kan være forskellige årsager til. Men det er for at lige forklare, hvad er DMI-kode, og hvorfor er det smart i det her tilfælde? Jo, som sagt, jamen, i det her tilfælde er det rart, hvis man lige kunne få en lille test af program, som er den besked, man skriver ind. Jamen, det kunne være rart, hvis en operatør skulle gøre planet klar, eller der er en eller anden besked, der står husk at skrue 4 skruer i, som gør, at i hul 1, 2, 3 og 4, som gør, at parten sidder rigtig fast, eller et eller andet. Der kan være mange ting, man har ønsker at fortælle sin operatør, inden man går i gang med at måle. En anden ting, man kunne gøre, det er at få noget skrevet ud på sin målrapport. Og det her, det er sådan set bare lige et udkast af en målrapport. Og for at gøre det, jamen, så kan man skrive den her DMI-kode. Lidt det samme, nu går jeg lige tilbage på mine slides. I stedet for at trykke tekst oper, kunne man også bare have trykket tekst outfill i stedet for. Og det er egentlig det, der sker her. Det er bare, at den her tekst bliver skrevet. Og her kan man så se den generelt. Det vil sige, hvis man skriver det der ind, og man så i stedet for at skrive besked til målrapporten, og så skriver den tekst, man nu vil have skrevet, som man kan se nede i eksemplet her, jamen så bliver det skrevet ud til målrapporten. Det kan være rart, hvis man nu skal fortælle en bruger, hvilket hul der bliver snakket om, i stedet for at der bare kommer cirkler ud på, der kommer 5 diameter målinger ud på sin målrapport, så kunne det egentlig være rart nok måske lige at fortælle, hvilket hul der er hvilket. Der er flere måder at gøre det på. En populær måde, det er at sige, jamen man tager de sektioner, der er på en tegning, så siger man, jamen det er det hul placeret på tegning i sektion A4, og det er hul nummer 1. Så er jeg ikke i tvivl om, hvilket hul det er, og det næste, det er sektion A4, hul nummer 2, og så videre. På den måde kan man forklare ud i målrapporten, når man kommer ud som PDF, hvilket hul der er hvilket, så der ikke er nogen tvivl om,
hvilket hul der er hvilket, for der er ikke noget værre end ham, der står ude med maskinen, han retter til i en forkert retning, eller tror det er et andet hul, man snakker om. Så på den her måde kan man blive meget hurtigt enige om, hvilket hul der bliver snakket om. Og det er jo ikke kun generelt med huller, det er jo generelt med alt, hvad der er, man skal fortælle en bruger af målerapporten, sige, jamen det er præcis det her, jeg mener, fordi det har jeg skrevet i teksten lige over. Så der er ingen tvivl. En anden ting, man lige kunne tænke sig, det var måske, at der lige var et billede af startpunktet, man skal køre hen. Nu har jeg bare lige taget et billede, og så lige gået ind og redigeret det i Paint. Men her kunne der jo være en CAD-model, hvor man kunne se et PH10-hoved sige, at fortælle operatøren, at han skal køre ind i hul nummer 4, og så skal han trykke start. Og dernede igen har man så mulighed for at trykke continue og trykke stop. Måden man gør det i det her tilfælde, der har jeg skrevet det her tekst, fordi jeg ved, at mit billede det lå lige på skrivebordet, så jeg har sat stien ind til, hvor billedet det ligger. Hvis man havde gjort det generelt, jamen så kan man skrive det her ind. Så kan man bare skrive sti til billedet. Så kan man gemme de her små stykker kode rundt omkring, hvis man har lyst til det. Men på den her måde, så fortæller man også operatøren, jamen sådan her skal opstillingen se ud. Det behøver jo ikke nødvendigvis bare være et billede af Rational Demons, det kommer ind. Men det kan være et fysisk billede, man har taget, hvor at fiksturen også er der. Hvis nu man ikke lige har fiksturen som CAD-model, så kunne man have taget et billede med sin mobiltelefon eller med en anden form for kamera, og så lagt det billede ind i stien her, og så fortæller man, at så er der ikke nogen tvivl om, hvorhen operatøren skal køre målehovedet hen, før han starter programmet. En anden ting, man kunne få frem, det er sådan noget her, hvor man kan få nogle options, eller man kan skrive noget tekst ind. Det er i det her tilfælde navn eller e-mail, og så option 1, 2, 3 og 4. Det er bare noget, jeg har fundet på, for at vise, hvordan det kunne lade sig gøre. Og i det her tilfælde, jamen, der kan du jo skrive ind. Det kan være, at det er tegningsnummer, det kan være dato. Så dato kan man også få automatisk genereret, hvis man vil det. Det kan være tidspunkt, det kan være hvilken operatør, der kører parten, eller hvilken operatør, der har lavet parten. Det kan være partnummer, det kan være rigtig, rigtig mange ting. Det kan være, om det er natholdet, eller det er dagsholdet, eller aftenholdet. Det kan være rigtig mange ting, der kan være interessant at vide, og det her, det kan jo så på samme måde blive skrevet direkte ud på målerapporten. Hvis man nu kigger her, så ser koden måske lidt intimiderende ud. Men det er egentlig ikke så besværligt, når man bryder det ned i sin kernedel. De første to heroppe, der definerer man egentlig bare alle sine variabler. Bagefter så fortæller man, at den skal have et navn eller option, det er egentlig det, man ser herover. Bagefter fortæller vi den her del, der hedder prompt. Det var ligesom vi havde den der picture prompt før, der gav et billede frem, afhængig af opstillingen, man nu kunne stille frem til operatøren. Så det var det, vi så herover. Der står nemlig picture, eller prompt picture, undskyld. Hvor her står der bare prompt, og så står der titel og tekst og edit. Og sige tekst, jamen det er det tekst, du ser herover, og edit, det er den type, du har her. Og så står der, hvilken variabel du skal lægge det over i. Og så har vi den sidste, der har vi teksten option, fordi tekst 4, man kan se herover. Ja, det her billede hænger ikke lige sammen med det her, kan jeg se. Det beklager jeg. Men her kan man se list at options, jamen det er option 1, 2, 3 og 4, og det er det, man kan se her. Bagefter kan vi gå ned og sige, jamen, hvordan får vi det ud? Jamen, så assigner vi det, der står i tekst. Det, der står i det, der står ved variablen navn, som kommer herop fra, der, jamen det assigner vi over i den variabel, der hedder tekst 1, så der kommer til at stå navn, kolon, altså navnet, man har så skrevet ind i den her boks. Og så kan man se her har vi igen tekst outfill, og i stedet for at skrive en tekst her, jamen så refererer vi til en variabel, som så har blevet lige med en tekststørrelse. Så hvis man skriver sin navn eller e-mail her, jamen så, og vælger en option, jamen så får man det ud på målerapporten. Og det er lidt et søgt eksempel, og det er ikke, hvad skal man sige, det man skal gå efter. Det her er bare, fordi det er ikke særlig logisk nødvendigvis, at man har navn eller e-mail på sin målerapport, men det er for at sige, der er alle de muligheder, man kan gøre. Man kan få lov til at give rigtig mange ting som bruger til målrapporten, så man er ikke, altså det bliver mere systematisk og mere struktureret, hvem der har gjort hvad. Hvad man har lyst til at skrive ud, jamen det er jo afhængigt af hvad man laver i sin virksomhed. Så det kan man få skræddersyet præcis til sit ønske. Noget andet man kan gøre, det er bare lige for at forklare den her concatenation, som man kalder det, det er den her hej med dig. Så hvis man tager teksten her, og det kan vi sige, der står hej, og hernede i den næste tekst har jeg skrevet med dig. Jeg har lige defineret 3 variabler heroppe. Så laver vi concat, som hedder, det betyder egentlig concatenation eller concatenere. Det vil sige, at du sammensætter egentlig bare de her 2 variabler. Så nu står der hej, mellemrum med dig, og så har jeg udskrevet som en tekst til operatøren, og der kan vi se, det er det, der kommer ud her.
Det her hej med dig, det er jo sådan lidt, det er jo også sådan søgt, og det er jo ikke nødvendigt, det er jo ikke det, man skal skrive ud på sin rapport. Det må man gerne, hvis man har lyst, det skal jeg ikke bestemme. Men det kunne jo være, hvis nu man eksempelvis har et tegningsnummer, og så har man en revision hernede i stedet for. Det vil sige, at i stedet for at man har noget, man ikke skal skrive hele tegningsnummeret ind hver gang, så kunne man måske forestille sig den her med dig. Det var revision A, B, C, D, eller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eller hvor mange man nu har. Så skriver man bare det ind i stedet for hej med dig. Og så den her op, den er altid konstant. Og her kunne man have et tegningsnummer eller et eller andet. Det får at stå, den her den er egentlig også bare lidt søgt. Altså det var kun for at forklare, hvad er concatenation, hvad det betyder. Så har vi noget, der hedder if-sætninger, som er en måde at lave logik i. Der har vi, i det her tilfælde, der har vi så at sige, at f10 er lig med 10, jamen så er sætningen sandt, og så vil der komme en tekstoperatør ud på skærmen, der siger sandt, og ellers hvis det er falsk, jamen så vil der komme en tekst ud, der siger falsk. Og det samme herover, den her den vil så være true, som man kalder det, og den vil så returnere, som man også kalder det, at den her tekst råber sandt. Så hvis jeg kørte det her stykke kode, jamen så vil jeg få en operatør, en boks op, hvor der står sandt. På samme måde, hvis jeg kørte den her over, så er 12 less than 10, jamen det er det ikke. 12 er ikke mindre end 10. Så vil den være falsk, og så vil jeg skulle køre den her, der kommer frem, der hedder falsk. Hvad skal man så bruge det her til? Jamen det her det kan man bruge til at gå ind og tjekke nogle variable. Gå ind og tjekke nogle tolerancer, man måske vil have den til at stoppe undervejs. Så man kan sige, at det den måler, er den mindre end det man enten nominelle, jamen er det vigtigt for sin pågældende use case, han har sagt, jamen så kan man få maskinen til at stoppe og sige, hov, der er noget her, du skal tjekke. Så det er en måde at inkorporere noget logik, som fortæller, at kan være med til at hvad skal man sige, tage en beslutning undervejs. Det kan også være, at hvis man har 3 forskellige programmer, som er meget, meget, meget ens. Spørgsmålet er bare, om den skal måle 1, 2 eller 3 huller. Ellers er resten fuldstændig ens. Så går det smart herover, hvis man siger, at den her og øverste her, den første 10-tal, hvis det var et brugerinput, og så kunne man sige, at så har man if-sætning, der siger, at hvis at brugerinputtet er lige med 1, jamen så skal du køre program 1, eller så skal du spørge igen, laver man det, man hedder en if-else, hvis brugerinput er lige med 2, jamen så skal du køre program 2, eller hvis brugerinput er lige med 3, jamen så skal du køre program 3. Så har vi lidt forskellige funktioner, man kan sige her. Nu står der .eq, jamen det betyder, at det er equal til, altså lige med. Og så har vi nogle andre forskellige hernede af, og det man kalder, det er nogle forskellige logiske operatorer. Så det er en måde, man kan inkorporere en if-sætning i sit program, for at ligesom sørge for, at man kan tage en beslutning, så du ikke behøver at have 3 separate programmer liggende, men du kan have et program, der ligesom tager en beslutning, om du kører part 1, 2 eller 3. Og det er det egentlig kun set, hvis de er så ens, at det er meget lidt forskel. Så er det smart med sådan en if-sætning her, der kan gå ind og tage den beslutning for dig, afhængig af de bruger input. Jeg ved godt, at de igen er søgte, men det er kun for at forklare i grove træk, hvad er funktionaliteten og hvad er principperne bag. Ja, hej med dig, den har vi haft, det beklager jeg. Så har vi det, der hedder Graphical Report, man kan indsætte. Vi kan gå ind og tage et billede af vores CAD-model i det, vi kalder Graphics View herover. Og så kan vi gå op og trykke Save as Graphical Report, og så kan vi få den over i vores målrapport. Og der kan vi endda hive nogle mål ud, hvis vi har lyst til det. En måde at gøre det på, det er så først at gemme den. Heroppe hedder den report eller 1. Så hvis man skriver de her 3 linjer kode over i sit program, jamen så hiver den her rapport ud og gemmer den direkte og smider den direkte over i sin målrapport. Man kan godt se, hvis man kigger lidt her, så kan man se, at den hedder Set View Graphical Report, så går den egentlig over i den her menu. Så siger den Set Save Graphical Report, så går den over og trykker Save Graphical Report, og så bagefter siger den Set Output Graphical Report, og det betyder sådan outputter. Så der er logisk mening i, hvordan de her kommentarer fungerer. Hvis man så vil sætte med som lidt, hvad skal man sige, lidt mere generelt, så kan man bare sige, at det er det navnet på rapport. Den report, man vil, eller rapport eller report, afhængig af dansk eller engelsk, vil have over på sin målrapport. En anden ting, man kan bruge DMI-kode til, det er, hvis du har nogle standardtolerancer, du bruger. I det her tilfælde, så er det et x-koordinat. Jeg ved, at i det her program, der er alle, når jeg skal have en koordinattolerance, det er plus minus en tiendedel. Så definerer jeg det her en gang, og det er med den linje, man ser der. Og når man har kørt det her stykke kode, jamen så kan man gå ind i sine tolerancer, og så kan man se, at man har defineret den her. Og hvorfor er det her så smart?
Jamen det kan være rigtig, rigtig smart, hvis nu man har, som man siger, man skal måle en masse huller, og der er en koordinattolerance på. Det har de valgt på den her tegning. Og den er plus minus en tiendedel i det tilfælde. Så i stedet for at sige, at man skal definere en ny tolerance for hver hul, jamen så definerer man bare en tolerance, der gælder for alle hullerne. Og det er jo smart i det tilfælde, at kunden kommer og siger, hold op, nej, plus minus en tiendedel, det er simpelthen for, der er for meget slør, det går ikke. Vi skal plus minus 500 del. Så i stedet for at man skal gå rundt og ret til ved alle sine huller, jamen så kan man definere en tolerance, og så kan man bare et sted ændre det, og så slår det jo igennem på alle de huller, man har brugt den her tolerance på. Samme princip, først kan man sige, at det er det sådan generelt, hvad man kan sige, hvis man skal have en tolerance, en koordinattolerance, det er meget vigtigt, der er forskellige typer af tolerancer. Så skriver man T for en tolerance, og så 12 for at fortælle det, at det er en tolerance, og så siger man så, at det her det er en COR12, og det betyder, at det er en koordinattolerance. I hvilken akse vil du kigge på? Jamen det er så x-aksen, og hvad er din lower tolerance, og hvad er din upper tolerance? Lidt også det, der står her. I det tilfælde kun for x-aksen. Men i samme princip kan man gøre til en diameter. Der kan vi se, at vi kan sætte en diameter ind, og den fortæller jeg er plus minus 2 tiendedele. Og den kommer også til at ligge hernede. Og det er i samme princip, hvis du nu har 50 huller, du skal måle op, det er den samme tolerance på din diameter, jamen så definerer den en gang, og så hvis når kunden kommer tilbage og spørger, jamen jeg vil gerne have, eller de kommer og siger til dig, at jeg vil gerne have plus minus 3 tiendedel, eller 1 tiendedel, jamen så kan du rette det til et sted, og så slå det igennem på alle hullerne, i stedet for at du skal igennem alle 50 huller, du måler op, og rette hver enkelt tolerance til. På den her måde så undgår man også fejl, der kan skade i programmet. For hvad nu hvis man kommer til at, der er et hul, man glemmer at rette til, og man ikke lige opdager det, og når man printer målerapporten ud, så er der heller ikke, kunden opdager det heller ikke, men hvis der er fejl på parten, jamen så bliver det rigtig slemt. Så derfor kan det være en rigtig fin idé at definere sådan nogle standardtolerancer, man bruger, og på den måde så har man mere sikkerhed over, hvorhen, altså der er mere sikkerhed i den forstand, at du retter du til her, og du bruger den her tolerance, jamen så retter du til på alle huller. Har du 50 huller, hvor du har 50 forskellige tolerancer, men egentlig som er den samme størrelse, jamen så skal du igennem alle 50 steder, det kan tage rigtig lang tid, og man skal være meget, meget, meget sikker på, at man kommer igennem alle hullerne. Hvis nu man vil kigge mere på det her, så kan man faktisk bare gå ind og dobbeltklikke på sin kode, højre klik, tryk Daemons Template, og så Daemons Command. Så får man faktisk en masse ting op. Her kan vi se nogle af dem, vi har snakket om i dag. Der har vi sådan en, der hedder Text Picture, og vi har den her Text Outfill og Text Oper. Trykker man det her plus-tegn, jamen så bliver listen større, og så kan man egentlig bare dobbeltklikke på teksten, og så skriver den selv koden over så skriver den selv den kode, jeg har foreslået, man skriver manuelt. Så lidt manuel, skrivning, man kan gøre typisk bedre, fordi nogle af syntaksen kan være lidt funky. Men rigtig, rigtig, rigtig meget af det kan du finde herinde. Og der er også, hvis du trykker categories, så kan du finde rigtig meget. Her er en af den hedder additional, men du kan finde rigtig, rigtig mange andre typer. Og den kan man bare sidde og lede og kigge igennem, og afhængig af hvad man nu har brug for. Men kan man mere med det her, end bare lige det jeg har vist? Ja, altså for det første, som jeg lige sagde lige før, så kan du jo højreklikke og trykke Daemons Command, og så ind og se alle de andre ting. Men nogle andre ting, jeg lige vil pointere eller fremvise her, det er loop-programmering. Og det er eksempelvis, hvis du har 10 ens parts, der skal måles. De er fuldstændig ens. De samme varenummer, alt det der nu hører til. Og du har et program. Så i stedet for at bare placere en part på maskinen, måle den, tage den af, proppe en ny på, så kan du måske med fordel placere 10 på række. Eller måske 5, for at gøre det lidt mere overskueligt. Og så får målemaskinen til at måle den første op, udskrive rapporten, køre op, videre hen til den næste, køre samme program, men køre det på den næste part. Så din opstilling på din målemaskine bliver egentlig bare 5 parts, du stiller op, så trykker du bare go, og så kører den igennem 5 parts og måler dem, og så er den færdig med at måle, og så skifter du 5 parts ud. Og det kan være smart, hvis der er et måleprogram, der måske egentlig tager 3 minutter, fordi så sætter man den til at måle, og så på 3 minutter, der er ikke, fordi man har helt vildt meget tid til at gøre så meget andet, end at vente til den bliver færdig. Så derfor kan det være smart, hvis nu man sætter 5 parts op, jamen så sætter du den i gang, så har du alligevel 15 minutter. Hvis man antager, at de tager lige lang tid, og der er ikke noget spildtid. Jamen så på den måde, så optimerer du ligesom den tid, målemaskinen kører. Fordi det tager også tid at skifte parts, og det tager også tid til at sætte målemaskinen i gang igen.
Men det er under forudsætning, at man har meget ens tekstur, meget ens parts, og de skal være den samme part, og at du er meget præcis, hvordan du stiller dine målebestillinger op. Så der er lidt mere til det end bare parter, som skal være ens. Det andet, det hedder makroprogrammering, og det er jo sådan noget med, hvis man har noget kode, man bruger meget tit, så kan man proppe det i en makro. Og hvis nu man har, det kan, i forhold til at skal gemme automatisk målrapport, det kunne man eksempelvis lægge ned i en makro. Man bruger det i 100 forskellige programmer, og så finder man ud af, hov, jeg vil egentlig gerne have en anden struktur på, hvordan jeg gemmer mine rapporter. Jamen så skal du egentlig igennem 100 måleprogrammer for at ændre den del til. Men hvis du havde gjort det hele i en makro i starten af, og de bare alle sammen læser fra den makro, jamen så kunne du bare ændre din makro et sted. Så har vi, ja, selvfølgelig gennem automatisk målrapport. Vil du smide den i skyen, vil du smide den lokalt på din PC, eller hvor du smider den hen, det er sådan set op til en selv. Det er også noget, vi gør i Dims programmering. Så har vi automatisk stop ved fejlmåling, og det kan eksempelvis være ved det der med en if-sætning, at hvis der er noget, hvis den måler fejl, eller den er meget ved siden af den nominelle, eller et eller andet, så kunne det muligvis være, fordi den har ramt en grad, eller den prober forkert, eller et eller andet. Så nogle gange er det rart, at den stopper med det samme, i stedet for, at det er et målprogram, der tager en halv time. Så går man i gang med at måle, og så kommer man tilbage efter en halv time, og så er den færdig, men så skal man lige starte forfra, fordi man kan se, at der er nogle målinger, der skyder helt ud ved siden af. En anden ting, det er indtastning af manuelle målinger. Det hænger lidt sammen med noget af det første, jeg viste, hvor man havde det der navn, alder, e-mail og det der option. Jamen, så er der også nogle gange, hvor man skal indtaste en manuel måling, hvis noget målemaskinen ikke lige kan måle. Så er det rart nok, at man har den mulighed, at man kan tage, når det er typisk til sidst, når den er færdig med at måle, så tager du parten af, så måler du det, og så skriver du det ind og trykker enter, og så kommer det også med på målerapporten. Så på den måde har du på det samlet, har du alle de målinger, har du samlet et sted i en målerapport. Og det er smart, fordi så i stedet for at man har 3 målrapporter, fordi den ene er målt med skydelærer, og den tredje er målt med mikrometerscore, så har du det sidste fra målemaskinen, så har du ligesom 3 papirer, du skal holde styr på, og det kan være irriterende, i stedet for at du bare har én målrapport, hvor alle målinger de fremgår af. Og man kan meget, meget mere med det her. Det er meget vigtigt, at man sådan måske sætter sig ned og overvejer, hvad er smart? Fordi konklusionen på det her, det er jo lidt nogle af de første følgende spørgsmål. Er det smart? Ja, det er det. Det kan det i hvert fald blive. Det er smart i den forstand, at det vedligeholdelsesmæssigt kan være rigtig fint. Eksempelvis det der med tolerancerne. Jamen vedligeholdelsesmæssigt, hvis den tolerance bliver ændret, så er det kun et sted, du skal ændre den, og ikke 100 steder. Det er venligt, når man siger vedligeholdelsesvenligt, hedder det. Er det svært? Jamen det kan godt se lidt intimiderende ud. Men jo mere man får det brugt, jo mere komfortabel bliver man også med det. Så i næste video vil jeg gennemgå lidt med nogle praktiske kodeeksempler, hvor man måske kan se lidt mere ideen af det, og det bliver Irrational Demons.